Så har vi en serviceoplysning i natholdet, for så skete det endelig. Efter 6 ugers ventetid kunne Apple så endelig tage sig sammen til at se på vores app her på natholdet og sige, godkendt, flot, den er fin nok. Der vil jeg da sige, at det er godt, at alle ikke arbejder så hurtigt som Apple. Men nu kan den altså hentes, Poul. Det er natholdets app. Den er til iPhone og til sådan en iPad her, ikke? Så kan man gå ind på i den her store, og så får man den her app op. Så kan man trykke for at se programmet live. Når vi optager det i studiet fra cirka kl. 21.15, så kan vi så høre os selv nu. Hold da op. Vi kan bare ikke se os selv. Det er så lidt for skudt, det var det, vi sagde før, ikke? Jo, det er rigtigt. Der er bare ikke noget billede på. Det er så meget fedt, når vi sidder her og sælger den. Jeg kan sige, at den er jo som sagt kommet i dag. Man kan sige lidt mørkt billede. Og der skal arbejdes lidt på billedkvaliteten. Men jeg kan sige, at lige nu, der sidder alle tekniske genier, der findes i Danmark, klar med deres loddekolber. Klar med printpladerne til at få rettet op på det her, så det kommer til at virke 100% inden ugen er omme. Lyden var da meget god. Det er den faktisk, og så bliver den ved med at køre. Og jeg vil også godt lige sige til alle teknørderne, der er derude, at der kommer også en version til Android, den er på vej.